Så er vi her. Lad os se vores smukke dør her i Spanien. I love it. Alle de her flotte nitter. Og her i vores skønne lille postkasse, som vi satte op sidst vi var, da vi sådan set flyttede, der har vi så med fået post. Vi er ikke helt sikre på, at det her brev egentlig er til os, men det finder vi snart ud af. Vi snakker med postmesteren, men det var det andet. Og her står der faktisk, at vi har fået ejerskab over vores hus. 50-50 ejerskab. Det her, det er kun lige... Nej, der sidder Gorm. Hej Gorm, kan du vinke til dem alle sammen? Der vil ingen aftale med det der. Nå, Insta, Nina. det er altså ikke til Insta, det er altså til YouTube. Nå, men det her, det er altså noget af huset, der skal laves lidt, renoveres lidt. Og det er det, vi blandt andet skal bruge vores sommerferie på til slutningen af august, hvor vi tager ned igen, og så ind i september, der bor vi lige i 3 uger hernede. Det her, det er skønt. Det er vores nationalpark. Sierra de las Nieves. Og her er der masser af plantager, især med oliven, appelsiner, citroner. Og prøv lige at se den her dør. Den er ikke bare smuk. Her bor vi. Så man kan bare lige gå ud af døren. Og så kan man bare nyde fuglefløjt og livet. Alle folk, der er vågnet og i gang. I love it.